Job for Gulerodspatruljen, anden del. Jamen Billy, vi vidste ikke, at du havde en kælder. Mener du, at vi skal derned? Ja, kom I bare nærmere. Hvad siger I så? Hvad for et mærke kan vi få hernede? Det er da let at regne ud. I kan selvfølgelig få ordensmærket. Ordensmærket, hvordan det? I skal bare rydde op og lave orden i min kælder. God arbejdsløst. Det er snyd. Det er overhovedet ikke det, der menes med ordensmærket. Billig og nardos. Det er uretfærdigt, at vi skal rydde op, når det ikke engang er os, der har rodet. Det kommer til at tage mindst 100 år, det her. Vi når garanteret heller ikke engang at få ordensmærket. Og heller ikke førstehjælpsmærket. Øv altså. Hey, jeg får en god idé. Vi skynder os at rydde op. Og så bliver Billy så glad, at han lader os øve os på ham bagefter. God idé! Og så går Vild og Vilder i gang med at rydde op, og lige pludselig. Pih, det var den sidste kasse. Jeg er også færdig med at vaske trappen. Lad os kalde på Billy, så han kan se, hvor fint der er blevet. Billy, kom herned og se. Vi er færdige. Allerede? Jeg kommer ned. Wum! Åh, det er frygteligt. Slog du hovedet, Billy? Gør det meget ondt? Bare rolig. Du får hjælp nu. Er du ikke glad for, at du hjælper os med at få hele to mærker i dag, Billy? Ja, Billy. Nu får vi nemlig både ordensmærket og førstehjælpsmærket. Tusind tak, Billy. Slut.